Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag så spiller vi Adopt Me. Jeg er tilbage. Jeg har ikke rigtig lavet så mange videoer her på tiden, men det er også fordi jeg har haft virkelig travlt, og jeg kommer nok til at lave flere videoer nu, fordi nu er det ikke jul og sådan noget. Og så har det også været nytår, og der har bare været så mange ting, og jeg har bare ikke haft tid. Og ja, men jeg er her i dag, og i dag spiller vi Adopt Me, fordi alle kommer godt lide, når jeg spiller Adopt. Altså, jeg vil selv sige, at jeg ikke er en stor fan af Adopt Me, men altså nu gør jeg det bare for jer, fordi at ja, jeg har jo nogle ting i det. Sidste gang dekorerede jeg huset. Jeg synes det her det så rigtig flot ud, og så synes jeg også det her det blev rigtig flot. Jeg ved så ikke lige hvorfor der ikke er toilet her, men det er der bare ikke, fordi det er der bare ikke. Her er det flotte badeværelse, vil jeg nok sige. Jeg kan godt lide det her spejl og det her brusebad. Nej, ikke bruse. Hvad? What the? Jeg ved det ikke. Jeg kan virkelig godt lide, altså at de her de passer så meget sammen, det kan jeg virkelig godt lide. Og så kan jeg bare godt lide en stuen også, på grund af at det ser sådan her ud, og jeg kan godt lide, at det her fjernsyn har hylder, og jeg kan godt lide den her lampe og sådan noget. Køkkenet, der er ikke så meget i. Men jeg kan godt lide det her sted, fordi det er sådan, okay, der er ikke så meget her heller, men altså, jeg har jo købt det her for Robux, det her ting. Men jeg vil gerne lige, jeg skal faktisk lige se, om jeg har lavet nogle ændringer om mit hus. Jeg kan ikke helt huske det. Jeg kan ikke lave ændringer her, men jeg kan virkelig godt lide at være her. Det var her, hvor jeg var i starten af videoen. Simpelthen nok så. Flower 3, det er nok den, jeg synes, der er faktisk en af de flotteste. Fordi, jeg synes bare, det er så flot det her. Altså, virkelig. Altså, jeg synes virkelig, de laver sådan nogle gode ting i Adopt Me. Så går vi over til biografen, som der står, det hedder. Altså det kan jeg også godt lide. Man har måske brug for lidt flere stole, fordi okay, kan man ikke. Okay, nej, kan vi godt lade være med at kigge på den. Det gør lidt ondt i øjnene. Så kan jeg også godt bare lide det her. Jeg kan egentlig godt lide alt, men jeg går lige til floor 1, og så vil jeg gerne lige vise noget. Fordi at jeg kan godt lide de der 2 planter ved min indgang også, men altså det er fordi jeg er virkelig krig i Adopt Me, og jeg bruger ikke rigtig Robux på sådan noget som det her, fordi det er virkelig ikke noget, jeg sådan går meget op i, eller det kommer kun an på, hvis der er sådan mange flere, der ser op til, at jeg laver det her videoer. Men så sådan, der er mega mange huse, der er flotte, for eksempel den her, jeg synes ikke det er flot, men jeg gad godt at vide, hvad det var. Men jeg synes, den her er flot, den her er flot, den der er flot. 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 Den der er lidt mystisk. Den er også bare lidt mystisk. Den er flot. Den er flot. Den er flot. Den er flot. Og den der, den kan jeg godt huske her en gang. Den elskede jeg. Den er så flot. Altså jeg elsker virkelig, at den måde, de har dekoreret det inde i det her. Og inde i det her, fordi ja. Jeg har ikke selv haft det, men jeg har set en YouTuber, der har sådan kigget ind i huset. Jeg spoiler. Det her, det er fint nok. Det her, det er også lidt underligt, og det synes jeg også, den her, den er. Men jeg kan godt lide den her. Den her. Jeg tager ikke lige Robuxene med, fordi jeg kommer virkelig ikke til at bruge Robux på Adopt Me, tror jeg ikke. Og den her, den er virkelig flot. Ej, den tror jeg faktisk, jeg sparer op til. Jeg kan virkelig også godt lide det her iglo-sted, og det her, okay. Ved I hvad, er det ikke bare lidt kedeligt at se mig lave det her, okay. Jeg vil gerne lige lave en update. Nu har jeg ikke så mange pets, men sidste gang, der fik jeg den her i en ting, jeg kan ikke helt huske. Den er jeg meget glad for. Men ja, jeg tænker bare, at man måske bare lige skal
springe ud i det her, fordi at det vi egentlig skal lave i dag, det er egentlig, jeg kan lige starte med at tage den her frem og så sætte den et sted. Men vi skal lige ud i exit, og den skal jeg lyder så hæs, men det er bare fordi, jeg snakker ikke så meget, og min stemme bliver ret hæs, og ja, yeah, det må I virkelig undskylde. Okay, hvorfor er det bare der sådan 1 million mennesker herovre? Der er også kommet mange nye updates, har jeg set. Det er ikke noget at gå op i, men ja. Ej, hallo. Jeg kan lige sætte den her. Skal I købe det for? Hvad? Hvorfor skal jeg W? Køb det for W. Altså, jeg synes virkelig, den her, den er cute. Og den her, den er også cute. Den her, den er fin nok. Ja, men det er også bare fordi, jeg har ikke så mange penge, fordi jeg ikke sådan er inde på Adopt Me så meget. Men jeg vil prøve at se, om jeg kan komme ind på Adopt Me mere. Ja, jeg kan jo godt lide, at der er kommet det her udover. Okay, det er fint nok. Jamen, ja. Der er kommet de her nye æg, men altså, jeg ved faktisk ikke helt, hvad man kan få i dem. Jeg vil der var sådan et skilt på, hvad man kunne få i dem, fordi jeg synes, det er sådan lidt irriterende, at der ikke står et skilt. Men ja, det er sådan lidt irriterende, synes jeg. Hvis vi ruller helt herned i Legendaries, så har jeg jo kun den her, tror jeg faktisk. Ja, det er faktisk den eneste, jeg har. Udover jeg også har haft den her. Og så har jeg selvfølgelig også haft en unicorn og alt det der. Jeg har også den der lige nu. Metalox, tror jeg det. Nå, jeg havde også den der, hvad hedder det nu, den der? Jeg havde den der, og den der, og den der. Jeg kan huske det her, det hedder en... Ej, det kan jeg faktisk virkelig ikke huske, fordi der er 2, og de hedder begge 2 forskellige navne. Men jeg har ikke så meget, kan I godt se. Men ja. Og for eksempel nu når jeg går ind i VIP-stedet ting, det der. Så er der et danger, nej, det var ikke danger egg, det var der hvor det var et andet æg jeg havde. Jeg ved ikke helt hvad de her de gør. For eksempel nu den her herover kun, så nu kan jeg bare kaste den på den, og så kan den bare få. Men altså. Men hvad hedder det? Jeg har allerede sådan en her. Hvor er den henne? Den er her. Det er den, jeg tænker, jeg vil gøre sådan, jeg vil gerne prøve at få den højere op, sådan jeg kan måske få nogle ting. Nogle ting. Altså, jeg er virkelig glad for min Miracle Strollers. Det er virkelig noget, jeg er gået op i, når jeg får mange af. For eksempel, den jeg mest kan lide, jeg kan virkelig godt lide den her Witch Card. Den kan jeg virkelig godt lide. Eller toget. Toget, det er virkelig sådan old, altså ikke, det er ikke den måde old, men altså. Jeg kan godt lide at køre toget, fordi sådan, der er bare flere mennesker, der kommer med, så det er bare sjovt. Den har jeg så købt, den har jeg købt på Robux. Den kan jeg virkelig godt lide, fordi the pink color is on it, and I love the pink color. Den er virkelig flot. Og den her boble, den kan jeg ærligt talt ikke huske. Eller jo, jeg kan godt huske lidt af den. Den var virkelig sjov. Altså den sidste, jeg godt kan lide, det er bare den her. Jeg venter sådan lidt på, at den kommer sådan lidt op. Eller hvad man siger. Hvad siger man egentlig? Nej. Hallo, æg. Jeg vil... Æg. Kan du lige komme ud, æg? Hallo, æg. Du skal ud. Æg. Jeg kan ikke få det ud. Sådan der. Den skal spise nu. Nå, man skal lige bare gå ind på skolen. Ja. Hvem er det, Tracer? Der er et eller andet, der bliver ved med at skrive et eller andet. Trading Orthodox. Egg. Det er alt, jeg plejer at gøre, når jeg er her.
på skole. Og den var godt nok hurtigt færdig. Nej, hej ikke. Selvom det er sådan lidt lige meget, så slukker jeg bare altid computerne, fordi... Men hvorfor vender den her egentlig den vej? Jeg ved det ikke. Altså, jeg synes alt på Adopt Me er bare blevet ændret. Og det er sådan, at man kan ikke følge med. Eller det kan jeg ikke, men jeg spiller det heller ikke rigtigt, så det giver da god nok mening. Jeg gider ikke. Jeg kan da ikke. Nej, hvem er det, der gerne vil ind i min familie? Send a trip. Hvad ved du? Nej, undskyld, hvad ved du? Jeg vil ikke have en mus. Jeg vil ikke have den der. Jeg håber, der kommer til at skrive det der. Er det gratis? Jeg sidder lidt og tænker, om det er gratis eller ej. Hvis det er gratis, så vil jeg virkelig glad, men det er det ikke. Det tror jeg ikke, det er. Der er ikke rigtig nogen, der gør. Hvad har jeg? Jeg har ikke rigtig noget, altså. Jeg kan give hende... Det ved jeg ikke. Den har jeg virkelig ikke brug for. Er det fint nok? Jeg kan godt give dig en, den her altså. Jeg vil gerne komme med til den der selv sige, fint nok. Ej, jeg ved det ikke. Jeg føler, at hende ser sådan lidt bedre. Okay, nu har jeg givet 2 legendaries. Jeg vil virkelig gerne have dem der faktisk, men er det her ikke en gammel en? Fint, vi gør det. Hvis jeg bliver skamet. Altså, jeg har bare set, at der er mega mange, der sådan skamer hinanden, eller sådan noget. Men det er også i Adopt Me, så det er sådan lidt... Ej. Dem der har jeg ikke brug for. Yay! Jeg har fået noget nyt. Jeg kan virkelig godt lide dem. Jeg ved ikke, hvad det her det er. Den har jeg bare. Eller den her. Eller den her ned. Altså, jeg kan virkelig godt lide... Nej, hvad var det? Jeg kan virkelig godt lide den her, og den her, og den her. Okay, den her, den er sådan lidt kedelig. Den føler alle har. Men det er også fordi... Den var den ikke gratis på et eller andet tidspunkt, eller sådan noget. Nej, så kunne man købe den, eller sådan noget. Jeg kan ikke... Lige så. Hvad er det, der sker herovre? Det er fordi... Ej, der er en, der har en snehul. Jeg kan huske, at man altid bare glitchede herind. Sådan, hvor man... Skal jeg lige komme ind? Nej, hvad? Nej, hvad? Jeg vil gerne ind i huset. Vi får bare lige alt det mere. Jeg vil bare gerne ud. Når det er i... Ej, der er en, der bor... det giver god nok mening, så... Nej, der er et shower herovre, så jeg. Ej, hvor irriterende. Okay, jeg kan virkelig godt lide, altså sådan det her med, jeg ved, den her sådan er ikke rigtig brugt. Jeg har virkelig meget. Altså, jeg tror, at de her pizza, det er bare sådan, jeg har lavet noget på pizzaen her. Altså med den her pizza, nej, den har jeg ikke lavet noget på. Altså med den her is, den er pink. Det er sikkert fordi det er min yndlingsfarve. Men altså... Okay, det er bare pink, jeg kan godt lide pink, okay. Okay, jeg kan faktisk også godt lide blå og lilla. Nej, hvad lavede du? Nej, nu må du gerne over til playground. Playground, okay.
Nej, skal vi ikke køre derhen i... Altså, er der sådan banger? Det her, den kan jeg ærligt talt ikke lide. Ej, det ser dumt ud, når jeg ikke har et ben. Kom så, ikke løb! Ej, jeg synes, det er synd. Det er sådan en gammel mand, der er et æg. Er det ikke? Okay, jeg kan faktisk godt huske dem her. Dem kommer man også købe en gang. Hallo, kan du bare blive på kaos? Kan jeg ikke sætte den ned på karusellen, mens jeg lige går et andet sted hen? Nej! Din klamme ting gjorde mit dyrs. Ej, hvor er det nu? Ej, jeg glæder mig virkelig. Ja, ej, det sker om lidt. Ej. Oh my god, jeg tror faktisk den... Oh my god, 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 oh my god. En hund. En hund. Det var virkelig meget, det kan jeg virkelig godt se, en hund. Altså undskyld, men det er sådan, dem har jeg sådan mega mange af i forvejen. Okay, jeg har kun 2, men altså... Friendship level 0, hvad fuck er det? Nej, hvor siger jeg? Sådan... Men så vil jeg ikke engang have det der æg, jo. Ej, nej, hvad er det der? Nå, skal vi ikke lige gå herind for at se, hvad der er? Det var bare en æg, altså det var bare en hund. Der er blevet så mange flotte ting. Jeg har lyst til at købe alle dem her, men det kan jeg ikke. Den her, den har jeg. Den vil jeg faktisk gerne spare op til at købe. Den her vil jeg også spare op til. Det er faktisk de eneste 2, jeg sådan ikke har. Med den her dør herover, og den er ikke... Jeg ved ikke. Ej. Det var godt nok lidt irriterende. Men hvis jeg skulle købe et Game Pass herinde, hvad skulle jeg så købe måske? Jeg føler måske den her skulle jeg købe. Eller så, altså, nogle af de her huse, der er. Det ved jeg ikke helt, men jeg tænkte bare, det var det, der var for den her video. Den tog faktisk ret lang tid ud, og vi ikke rigtig lavede så meget. Men næste gang, der vil jeg også lave en Dogme video, hvor at jeg nok kommer til at snakke med alle NPC'er for at samle, hvad de alle sammen siger. Så ja. Men det var ellers bare det, jeg gad at sige for den her video. Tak fordi du så med i den her video, og vi ses på næste video. Hej hej!